så sidder vi her igen. Der er altid lastbiler, når man skal ud. Så kan vi endelig komme videre. Vi skal have sommerdæk på i dag. Har det godt? Ja, har du det godt? Ja. Det her, det er Rasmus, ham kan I nok godt huske. Han er min dækservicemand. Ja. Jeg er i autoværksted. Han er også min gode kammerat. Men de har en gård herude med en lift, så det er jo så nemt lige at skifte dæk her. Ja, i stedet for at man skal stå der med en dundkraft. Det er lidt federe. Så er det slut med de her smukke, smukke stålfælge. Så skal vi bare over i gammel alu. Så er vi færdige med at skifte dæk. Det tog cirka en halv times tid, men vi skulle også lige filme forskellige vinkler. Nu begynder det at regne. Det er lidt ærgerligt. Tak for hjælpen. Selv tak. Danmarks bedste dækservice. Ja, lige herude. Midt ude på landet. Perfekt. Hvis man har sådan et smart Apple-ur her, så kan man konkurrere med sine venner om at være mest aktiv i en uge. Og jeg er i den her uge i gang med at konkurrere med Adam. Og Adam, han er udtaget til EM i tumbling. Så han træner bare sindssygt meget. Og det betyder bare, at jeg skal stå endnu mere på skateboard. For jeg træner jo ikke. Jeg kan kun stå på skateboard. Så jeg skal udfylde min ringe. Jeg skal have fået de point, så jeg kan slå ham. Det er skateboardstedet i Silkeborg, fordi Rasmus han bor tæt på Silkeborg. Og det er sådan meget mere street. Alt det med kickflips og hop rundt og sådan noget. Det er jeg ikke særlig god til. Men forhåbentlig så bliver det, da jeg kendte, han skulle også komme. Og så blæser det fuldstændig vanvittigt meget. Det er ikke engang sikkert, at man kan køre, fordi man bare bliver blæst væk. Lige have lidt mere motion ind, så nu er jeg kommet op på Aarhus Nordrampen, så kan jeg lige få kørt en halv time her også. Så kan jeg lige få kørt lidt rampe i stedet for lidt til street, for jeg synes virkelig, at rampe er klart det sjoveste. Man kan tjene 600 point om dagen. Vi er på lidt over 400. Og jeg vinder ikke over Adam, hvis jeg ikke får 600. Så nu er mig og Morten. Mig og Morten nede i Risskov. Vi har slet ikke langt i tasken. Så skal vi ellers bare lave lidt aktivitet. Okay, det er klart dårlig idé her. Vi prøver at finde et sejt sted i skoven. Der er mange træer. Det er selvfølgelig også det, vi leder efter. Der er bare rigtig mange lige her. Og nu er det
Det blæser virkelig meget. Så det bliver nok en, altså rimelig svært, men det bliver også rigtig sjovt. Det skal være strammere. Meget strammere. Okay. Vi prøver at se, om vi kan lave en lille baglandsalto af den, men den svinger sådan, så man er ikke helt sikker på, hvad for afsæt man får. Jeg tror, Morten han har den nu. Kom så med en. Hvorfor skal det være sådan? Okay, det føles sygt. Så jeg er ikke helt kommet op på 600 endnu, men jeg kan ikke lave mere i dag. Jeg får nok også lige lidt, når jeg lige skal lave noget aftensmad og noget, men det er ikke sikkert, at jeg kommer helt op i dag. Det er fredag i dag, og FaceOff har lige udgivet deres første episoder af FaceOff, så det skal jeg i hvert fald til at se, og det synes jeg også, I skal gøre, og så er der ikke mere for i dag. Hej!